Hej YouTube, her vil jeg vise alt mit krudt fra 2015 til 2016. Starter herovre i små. Ja, et konfælderør. Nogle lighter, selvfølgelig. Briller, selvfølgelig. Og så har vi nogle heksen. Lorteheksen på til Hansen. Og så de gode gamle med prop fra Harald Nyborg. Pakker af dem. 5 pakker af dem. De er gode. Så et hyldesortiment fra Hansen. Vi var videre. Et Yotaro 2 med Mix 2 fra Harald Nyborg. Det er lidt af hvert sådan. Bare så jeg kaste lidt rundt med. Sådan. Så har vi nogle raketter fra Ganku XO. Ja. Med det her, det er det store. Rimelig gode. Jeg havde det også sidste år. Der er 28,8 gram nemvægt i. Og så har vi små satan. Og der er 21,8 gram i. Det er vildt. Så har vi stævnsklæden. Det bedste er det bedste. Sådan der. Så hvad er det for noget, der er der i? Hvad er det i? Nå, der er 27,8 gram i. De er sættende gode. Guldregnen, den slår mange kl. 12 raketter. Så har vi Ækvator-raketter med 12 gram i. Hvor fanden er det nu stået? Der. De er fine op til 40 kroner. Så har vi Fata Morgana bomberør. Og der var nu, der var der i, der var... Der. 30 gram nemvægt. Og hvad var der af skud? Der er 5 skud i. Og de er sat med også gode. Dem havde jeg også sidste år. Så har vi Navara bomberør fra Ganku XO sortimentet med meget krudteri. 32,5 gram nemvægt. Det er også rigeligt. Så har vi de små batterier. Små lille bitte batterier. Meget små. Den ene her. Og det her. Der er 60,95 gram nemvægt. Og i den anden er der meget mindre. Der er 43,5 gram nemvægt. Og det er begge to 16 skuds. Så har vi et 9 skuds. Og hvad var det, der var der i? Der er bare 71 gram nemvægt. Så det er også rimelig godt. Og det er det en 20 mm kaliber, tror jeg i hvert fald. Så har vi sådan et batteri her. 7 skuds fra Frankfurt. Der er... der er sgu meget med. Der er 95,5 gram nemvægt i. Og det er vist også... Ø25. Og så har vi nogle fontæner. Milliard. Mærlor, hvad fanden. Sådan en pis. Hvad er der i? Der er 84,7 gram i. Og det er der ingen alle sammen. Så har vi Fun Shots. 30 mm. Og hvad var det der? Der er... Der er 18,3 gram i fra dem. Køber jeg så lige 3 gram, jeg har fyldt lidt af. Så har vi det store batteri motherfucker fra H.C. Andersen professionel fyrværkeri med så 1 kilo og 300 gram krudt. 30 mm. Sæt nu. Ordentligt rør. Ja, det bliver godt. For satan af. Så har vi et lidt mindre, men stadig stort. 20 mm hos Andersen professionel batteri. Med hvor meget krudt var det der i? Hvor fanden står der lige? Der står der 463 gram krudt. Så det er også med Ø25 vist. Ja. Så det var sådan set det. Jeg regner med at skal ud i Jævn Fix og have et Falcon batteri og sådan. Det der knaldkæde af det nye her. Kina knald. Og så et par
Jeg havde de der kl. 24 raketter, der var Capella-raketter. Og det var det. Part 1 af mit krudt. Fra 2015 til 2016. Vi ses YouTube.